Det fantastiske øjeblik starter lige netop nu, kære seere, for i de næste 30 enestående fantastiske og ikke mindst unikke minutter, ja, der er Jegens Corner på programmet. Så velkommen til alle jer super seere. Og som sædvanligt har jeg jo simpelthen bare savnet jer alle sammen. Så det er jo godt, at vi lige kan nyde hinandens selskab i de næste halve times tid. Og i dag, ligesom i sidste uge, der har vi magi på programmet. Jeg har jo nemlig inviteret to tryllekunstnere i studiet, og det er to tryllekunstnere, der bare kan trylle alting væk, mere eller mindre, eller frem, eller hvordan man du siger. Så velkommen til jer to, Christian Skovbo og René Jensen. Tak. Tak. Humøret var jo højt i den sidste udsendelse. Ja. Jeg er sikker på, at I også kan holde humøret så højt i den her udsendelse. For det blev godt og, grundigt grinet i den sidste udsendelse. Ja, ja, det gjorde der. Og det blev fortalt rigtig mange spændende ting om jeres trylleri. Ja, det er det. Det resten af det. Jamen det er jo dejligt. Ja. Det var da dejligt. Det er jo super godt. Jeg føler os hjemme her i Kornhavn. I føler helt hjemme, så ja. I har lyst til at komme hver uge, eller hvad? Ja, ja, gerne. Jamen, det var da dejligt. Godt, men ved du hvad, i den her udsendelse, så skal vi så lægge lidt mere vægt på trolleriet, fordi i sidste uge, der fik vi simpelthen bare snakket og snakket, og I fik fortalt om så mange spændende og sjove ting, så vi nåede ikke engang helt så meget trolleri. Så det vil vi se, om vi lige kan gøre lidt mere den her gang. Ja. Men for ligesom at høre lidt om jeres baggrund, stadigvæk. Fordi jeg ved, der var et par seere derude, som ikke fik set den sidste. Det er godt nok ærgerligt. Men det var vist meget vækst, det de skulle med til dengang. Så det er i orden, at de ikke lige fik det at se. Men Christian, du startede som sagt dit trylleri som meget, meget ung, kan man sige. Det var en hund, der simpelthen fik fulgt dig ind i trylleverdenen. Ja, det var det her med, at jeg fik nogle penge for at lufte naboens hund. Og så i stedet for at få nogle penge, så fik jeg en gave en dag, og det var et tryllesæt. Så det var simpelthen sådan, jeg startede. Så naboen, han er simpelthen skyld i din karriere? Ja, det kan man egentlig godt sige. Hold da. Og hunden. Og hunden også, ikke mindst. Ja. Okay. Jamen, det er jo dejligt jo. Ja. Og siden der besøgte du jo i Aarhus. Nej, det var så ikke i Aarhus. Det var i Horsens. Horsens. Men der ligger der også ind i Aarhus, gør det ikke det? Nej. Nå, det gør det ikke. Men det ligger ind i Horsens. Og okay, den har været der i mange år. Ja. Vegani, den har været der i 20 år, hvis jeg kan gøre det. Okay. Der kom jeg som dreng og lærte tricks der. Ja, så du egentlig, det er det sådan virkelig to år. Der tænkte du bare, det her. Det er det, jeg skal leve af på et tidspunkt. Kom i sådan et rum, der var det bare spækket med tryl. Altså, det var det var fedt. Ja, nemlig ja. Så, og du er jo en kendt mand på Hotel Royal også. Der har du også optrådt utallige gange med dine faste shows. Ja. Så det er jo dejligt at se, at det bare rykker der også jo. Ja. Men René, vi skal også ligesom høre om din baggrund, fordi du startede jo som 8-årig, eller i hvert fald fik interessen for det som 8-årig. Ja, det er rigtigt. Og det kan du lige fortælle lidt om, hvad det var, der kiggede dig der? Nå, det er den klassiske historie, jeg tror, lige ud af 10 tryllekunstners karriere starter på den måde. Det er simpelthen bare den måde. Ja, det er sådan en standardmåde. Ja, det er det, tror jeg. Jeg ved ikke, hvordan. Det er ikke noget, han har aftalt egentlig. Men nej, det har han. Vi har i hvert fald fået sådan et fint tryllesæt i julegave min bedstemor. Så det er simpelthen din bedstemor, der er skyld i din karriere? Det er simpelthen. Hold derop. Ja. Er hun ikke stolt af det? Det var hun. Det var hun, okay. Ja. Ja. Jamen det er jo godt. Det er jo godt, så hun lige fik trykket på det rigtige knap der. Ja, bestemt. Til din karriere. Så det er og du har også optrådt igennem mange år. Ja, for mange år har du egentlig optrådt. Længe var gammel, jeg har set. Du er en garvet rotte i fadet, kan man sige måske. Ja, jeg har i hvert fald været i gang lang tid. Jeg har været optrådt professionelt, sådan deltidigt op siden 94. 94, okay. Ja. Og så det har været en hobby, lige siden jeg har været i 8, så det har været hele mit liv til. Ja, du har simpelthen videt dit liv til trylleriet. Det kan man godt sige. Det sætter jeg ikke kørt for. Jo, lad os sige det. Jo, det tror jeg faktisk, jeg har. Jamen, var det så sådan, at din mor hun også tryllede dig frem, eller hvad? Den har jeg ikke helt hørt. Den er altså god. Ja, jamen, det kan godt være. Det må du hjemme og spørge hende om. Ja, jeg var der pludselig. Jamen, det er jo godt. Det er godt. Men ved du hvad? Jeg vil jo simpelthen bare gerne se noget trylleri ved os. Ja. Fordi altså, nu har vi bare snakket nok. Og vi skal have noget trylleri. Fordi jeg vil gerne imponere sig i studiet. Ja. Jeg kan nemlig godt lide at blive imponeret. Men til det trick her, der er sådan en lille historie til os. Okay, det skal vi da også have med så. Ja, og det er jo egentlig dig og René, som måske lige skal fortælle lidt om det her. Fordi trolleri er jo egentlig blevet brugt på mange måder jo sådan gennem tiden. Ja. Og hvad tænker du? Jamen, hvad er det, du tænker, Christian? Ja, det er jo grunden, du egentlig tænker. Det er en lang historie. Jeg tænker på, at det var sådan, altså, man har brugt det egentlig også nogle principper inden for trolleriet under den kolde krig, for eksempel. Ja, der er også noget der, som jeg tænker. Jo, det er nu, hvad jeg vil tænke. Er du ved at være inde på, hvad det er, han vil frem til? Jamen, jeg tror faktisk, at det er noget, vi snakker om. Det er jo simpelthen fantastisk. Ej, det var måske bare for at give lidt indlæg. Det er godt samarbejde. Ja, vi tænker næsten. Det er et samarbejde, vi snakker om. Vi tænker synkron bare lidt for skudt. Men det skal jeg selvfølgelig også lige skynde mig at sige, at I tager
en gang imellem ud og optræde sammen, ja, som et team, ja, hvor I tager ud til nogle firmafester, og I går rundt ved hver sit bord og tryller for publikum. Ja. Og så er det jo, at I bruger det der trick over for hinanden. I skal lige varme hinanden op, så I skal se, hvilke bord der nu jubler højest. Ja. Og det er nærmest en konkurrence imellem jer. Ja. Det er jo fantastisk. Men den er afgjort, men det er sådan noget helt. Og det er afgjort. Ja. Så vandt René igen, eller hvad? Men det er ikke helt fedt, fordi jeg er det er nogen helt lige konkurrence, fordi Aarhus bare der jubler, det er, fordi det er fantastisk. Og Christian, der beder han dem om det. Nå, okay. Gent til det står. Okay. Det vi snakker om, det var I tryllede, er der faktisk mange man har brugt faktisk tryllekunstnere igennem historien, blevet brugt mange forskellige sammenhæng. Ja. For eksempel, som du nævner, CIA har faktisk hyret en, der hedder John Mulholland, i 50'erne og 60'erne under den kolde krig, som faktisk skulle træne amerikanske spioner til at lære at tænke som tryllekunstner. Altså, okay. Hvordan kan man lure andre menneskers bevægelsesmønstre? Hvordan kan man for eksempel droppe en giftpille ned i din drink under en naturlig bevægelse, uden du opdager det? Fordi modspioner er også opmærksomme. De bliver trænet i det samme. Så man har faktisk lavet kurser og manualer under den kolde krig. Men det er sjældent. Jan, han drikker ikke vand. Nej. Jeg drikker slet ikke noget i dag. Jeg tør helt ud, fordi jeg har jer til at holde mig op. Og der var masser af metoder, ikke kun det selvfølgelig, men forskellige måder, som, hvor man kunne ligesom, slå folk ihjel, eller indgive andre, eller måder at gemme folk på. Det er selvfølgelig noget alvorligt og noget træls noget, men altså, det er alligevel brugt i den sammenhæng. Ja, og for eksempel en af de ting, man brugte, man skulle se, jeg har taget det her med, det er jo et spil kort, men det her, de er specielle. Et specielle kort? Det er simpelthen specielle kort. Og nu, jeg kan lige godt indrømme, det her det er tryllekort, men umiddelbart så er der ikke noget at se. Nej. Prøv at se, hvis jeg vender den rundt. Det står okay, mærkede kort. Mærkede kort. Okay. Det betyder det, at jeg skal lægge mærke til dem så? Det må du gerne. Det hjælper. Men det betyder simpelthen, at de i hvert fald er mærket. Ja. Men nu skal du prøve at se, at de er sådan mærket på en helt speciel måde. De er nemlig mærket på siden her. Det ser noget specielt ud. Og grunden til den her lille historie med CIA og spioner og sådan noget, det er simpelthen fordi, at det brugte man under krigen, hvor der var en kode på siden af spillet. Nå. Og den kode, kun for dem, som vidste, hvordan kortene skulle ligge, kunne se den kode. Så det, kan man sige, det er en måde at mærke kortene på, så de mærker på siden, men mange tror egentlig, at man mærker kort på bagsiden, men de faktisk mærker på siden. De tror sådan set, det er bare en del af mønstret på kortet, kan man godt sige, når de lige ser det der på kanten. Ja, det kunne måske gå, men de ved i hvert fald, der er en eller anden form for kode her, men spreder dem igennem her, så ligner det, kan man sige, et sæt kort, man kunne købe. Men sådan for almindelige mennesker, der ikke kender de koder, der vil det bare ligne sådan et mønster på kortet. Ja, præcis, så ligner det egentlig bare en masse små prikker her. Ja. Men det er nu gerne med dig til, det er at gøre noget lidt specielt, du skal bare lige sige stop her en gang. Stop. Det er jo perfekt, du har ikke. Jamen, der er ikke nogen, der har gjort så godt, som du har. Nej, men jeg tænker godt, jeg er rigtig god. Men husk lige på kortet. Ja, husk op på. Ja. Se, nu er det, jeg skal finde dit kort igen. Mm. Nu kan du bestemme, skal jeg finde det på den svære måde, eller den nemme måde. Jamen, det skal da være den svære måde. Selvfølgelig. Kom så. Godt. Den nemme er også lidt for nem. Ja, det er det. Er det er det, jeg tænkte jo. Er det den? Nej. Er det den? Er det den? Nej, det bliver den nemme. Nu skal vi tage den svære. Jamen, du skal se, den svære, den går ud på, at man deler kortene. Jeg skal se, om vi kan gøre det her. Men det går ud på, at man deler kortene præcis i midten her. Præcis i midten. Så skal du prøve at se her. Wow, og så blander man dem sammen her. Det ser faktisk rigtig godt ud, og lyden er helt perfekt. Men nu skulle du selvom, at de bliver blandet, så er det faktisk bare en illusion. No. Så det ser ud, som om de blandet. Jamen prøv at se, hvad der sker, hvis jeg skubber kortene sammen. Prøv at se her. Ja. Så forbliver de faktisk ublandet. Ja, det er da også rigtigt. Okay? Vi prøver lige en gang til. Vi prøver, så vi kan fange den igen her. Ja. Og det er simpelthen den måde, de for eksempel kunne lave koder på. Så jeg giver den lige en blanding med her. Whoop. Sådan er jeg. Se, man blander dem ind i hinanden, og lyden er helt perfekt, men de forbliver faktisk ublandet. Okay? Ja. Men du ser, det står to gange. Vi gør det lige ublandet en sidste gang. Står der lige den står simpelthen ublandet her. Ja. Vi giver den lige en sidste gang med her, så tror jeg, den er der. Mm-hmm. Og det handler altså om, at man rammer kortene præcis. Prøv at se, nu var den der ikke. Så det er simpelthen starten på der, hvor du blander dem. Det er det, der er meget vigtigt. Det er meget vigtigt, at det bliver helt præcis. Så skal vi se, om vi kan fange den her. Ja, men kan man... Der var den. Kan man ikke også godt få indtryk af, at du er lidt dårlig til det med at blande kort, fordi du står sådan og... Nej, ikke fordi de skal simpelthen ligge ved anden. Og gør de ikke det, så prøv at se. Så får man nemlig ikke koden. Nej, men det kan jeg godt se. Men prøv at se her. Nu kan man sige, nu er de faktisk komplet ublandet. Ja. Okay? Så nu ligger de faktisk, ligesom når man køber dem i en butik, så ligger de sådan her. Spar S, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, smart. 10. Knæk dem, kong. Alle ruderne ligger fuldstændig hele vejen ned til ruder, kong. Alle kløerne ligger fuldstændig hele vejen ned til klør S. Ja. Og alle hjerterne hele vejen ned til hjerter S. Okay? Så er de faktisk komplet ublandet. Okay. Ja. Men nu skal du se, vi har et kort, du valgte herinde i spillet. Mm-hmm. Jeg tror, jeg har på fornemmelsen, hvad det er for en. Ah, det kan ikke passe. Prøv at se her. Det kan ikke passe. Nu prøver vi blandet dem. Der var den.
Ja, den er god nok. Nej, den er ikke god, Christian. Det er noget skidt, det der. Christian, altså, det hvis du, hvis du går igennem kortene på den måde, så er klart, du når til den på et tidspunkt. Ja, det er det, jeg tænkte. Ja, men altså, det bliver nødt til at imponere mig mere. Okay, vi gør noget andet, så kan du ikke bare give mig et lille hint? Et hint? Skal jeg nu lige frem hjælpe en trullig kunstner også? Ja, som for eksempel, hvad var kortet? Okay, det er et kort. Ja, og det er jo rødt på bagsiden. Ja, det er det. Ja. Ja. Og det, du fik, det var mærket på forsiden? Var, ja, ja, ja. Der var noget på forsiden, ja. Ja, hvad var... Ej, bare sig, hvad det var for et kort. Jamen, så kan du godt gætte det. Ja, så gør vi det. Lad mig nå, okay. Jamen, det er ruder 8, jo. Så gør jeg sådan her. Ruder 8. Hold da. Du kan godt se det, men det er altså, rode 8 står det her, men det er sådan nogle mærket kort. Ah, okay. Så det er sådan nogle sølge kort. Så du vidste simpelthen bare, at jeg ville tage rode 8? Ja, jeg havde på fornemmelsen. Du havde fornemmelsen? Jeg havde det på fornemmelsen, ja. Det er så, jo men, det er sådan nogle tryllekort, det er mærket kort, ja. Men det bruger vi ikke mere. Men hvis han ikke havde taget rode 8? Ja, så havde det været en kort udsendelse. Så havde det været en kort udsendelse? Ja. Ja. Jamen, det er jo, jamen, så var det godt, jeg tog rode 8. Ja, det var meget. Jamen, jeg havde også det fornemmelse, det var den, jeg skulle tage. Fordi så kunne jeg gøre dig glad. Ja, alle er glade. Det virker. Ja, ja. Jamen René, jeg vil også se noget trulleri for dig. Det vil du gerne. Jeg har sådan en kort. Læg mærke til, der står faktisk ikke noget på det, fordi det er almindelige kort, det med. Nå, også. Oh, ja, ja. Det er mærket kort. Jeg finder det jo gerne. Og det er jo, de ser jo sådan her ud. Ja. Der er faktisk en, der har skrevet på en anden. Det er fordi, jeg brugte dem før til noget andet. Men de ser jo forskellige ud, kan du se. Okay. Er det en autograf eller hvad? Jamen, jeg tror det. Jeg ved ikke engang, hvad det er fra. Er det fra en kendt person? Jeg er ikke sikker. Nej. Jeg tror, står der? MF. Ja. Nå, det kan du lige tænke over, mens Christian. Det kan det. Michael. Men ligesom med Christian, så skal du selvfølgelig tage en af dem. Og det er lige meget mere fair, det her. Så hvis du bare har frit valg, jeg skal ikke lade mig påvirke dig på nogen måde. Bare tage lige, hvad du har lyst til. Undskyld, jeg er gammel skade. Ah, du har jo valgt for mig. Skal vi se en gang her. Nej, det har jeg selvfølgelig ikke. Prøv at tage en af dem. Okay, kig på den og husk den og vis den til... Inden ikke til Christian, så går det bare galt. Jeg kigger væk. Ja. Ja. Nu har jeg set. Ej! Vi tager en mere. Vi tager en mere. Det duer ikke, det der. Tag en ny en. Ja. Prøv at tage en ny. Jeg kommer til at vise dig. Ja, det. Prøv bare at tage et eller andet ud. Men det er jo bare for at lige gøre det nemt for dig. Ja, det er det. Okay. Kig på den og husk, at der er for en. Du må gerne bytte til en anden, hvis du gerne vil. Der er alle muligheder for. Ja. Er der noget galt? Ja, det kan man godt sige. Er ikke den samme igen, vel? Jamen, jeg siger ikke noget. Kom, det er min far. Undskyld, nogle gange glemmer jeg at blande. Jeg vidste det. Jeg blander lige den her gang. Du er en snyder, du er. Ja, det er sådan et problem, vi har med hovedet om det. Ja, ja, det er det. Det er jo mulighed, det er ikke det. Der er jo andre. Nej, det er ikke bare... Nej, men jeg kan godt se, der er jo... Prøv igen. Er du klar igen? Jeg prøver lige at gøre mig klar, og så den her gang, der skal det bare... Okay, ja, prøv at tage en ny en ud. Den der, siger du. Nej. Jeg bliver lidt nervøs af det. Ja, men lad mig nu. Okay, prøv bare at tage et eller andet, så. Åh, det er den der. Helt der. Nu skal jeg bare se, hvor du ikke ved, hvad det er. Du er sæt på. Er du glad for den? Ja. Er du glad for den? Er du bygget, eller? Nej, jeg skal ikke bytte, fordi nu har jeg forvirret dig. Nu er du endelig på det. Okay, prøv, du skal også være lidt medbestemt. Prøv at sige stop et eller andet sted. Stop. Prøv at lægge kortet tilbage. Det er jo. Nu var jeg lige så glad for det jo. Jamen, jeg ved det. Men du har den i hukommelsen. Ja. Det er også. Det er næsten det samme som at have den i virkeligheden. Så nogle gange kan man faktisk være så heldig, at når man blander sådan her, så behøver man slet ikke lave nogle tricks, så ender det kort øverst. Er det rigtigt? Mm. Det var ikke godt. Men nogle gange. Det var ikke godt, det der. Men det, der altid virker, det er selvfølgelig dankortfinden, så hvis man lige gør sådan her. Hvis du prøver at køre kortet igennem en gang, ja. Så skifter den nogle gange til, og så får du alligevel det kort. Som, ved I hvad, som det er jo fascinerende, det her. Altså, jeg forstår det ikke. Jamen, det var jo det var flot. Ja, det er faktisk ikke helt slut, faktisk. Fordi, er det ikke helt slut? Nej, fordi prøv at se, det kan jo være, at jeg har flere af den her. Hvis du prøver, jeg har skrevet, prøv lige at skrive dit navn, eller, nå, ja. Eller okay. Samle et par autografer. Hvis du lige laver din autograf hen over kortet der. Så ligesom sikker på, og så lige din pindkode i hjørnet. Ja, pindkode. Det springer vi over den her gang. Det er godt, så vi har. Yes. Ja, kortet her. Og det er din, og det er ikke sådan, det er ikke smidt af eller noget. Nej. Faktisk, du kan prøve det her, når du kommer hjem. Det virker med alle kortspil. Jeg skal bare, der står her, Jan, hvad du hedder til efternavn? Bertelsen. Man skal bare tage, I kan prøve det hjemme, tag et gammelt kortspil, tag Clue 6, skriv Jan Bertelsen med den her eksakte håndskrift, eller ring til Jan, så kommer han og hjælper med det. Ja, så kan I lave det her, så kan I lave det her. Så sekseren der, den går ind i midten cirka. Det eneste, man skal lære, det er den her pokerteknik. Det er ikke så svært. Så sker det faktisk det, at du altid holder på toppen af. Jamen René, jeg kan da godt forstå, at du bliver en trolig kunstner. Jeg kan godt forstå, at du er skibet. Og så bliver det mange, der tit, når jeg viser det til nogen, så tænker jeg, så bare ind i midten, og så glemmer de den her teknik, du ved. Ja. Og så sker der ikke rigtig noget, så står der MF, det er noget andet. Okay. Men man kan altid lige redde med teknikken der, ikke? Og så sådan først tilbage på selve toppen igen.
Hvad er reaktionen, når folk de ser det? Er det? Reagerer de alle sammen ligesom mig? Jeg bare synes, det var da fantastisk det der. Eller er der bare nogen, der synes, ah, det er noget gammelt noget, det der. Det er lidt blandet. Det er lidt blandet. Nogle griner bare, fordi de tænker, hvad i alverden sker der? Nogle går opgiver med det samme og forsøger at regne det ud. Andre går den anden vej og forsøger rigtig meget at regne det ud. Og så er enormt koncentreret og slår sig nogle gange sammen i grupper, og specielt sådan ingeniører, typer og teknikere. Oh, ja, de er rigtig skægge, hvis de er flok, fordi de, sådan, de uddeler opgaver. Hvis du lige holder øje med venstre hånd, så tjekker jeg herover og så holder jeg øje med den der teori, jeg har. Så det er sket. Ja, fordi de mener, at jamen, de er så kloge, så de burde kunne regne ud. Ja, de mener jo altid, at de kan regnes ud, og det er jo også godt. Altså, men så er det bare, I alligevel er lidt klogere end dem lige på det område der. Ja, det er jo lidt snyd med tulleriet, fordi man blander alle mulige principper sammen. Ja. Det er jo ikke ægte. Nej. Det er ikke sådan, du faktisk kan nogle magiske ting sådan. Udover at det er noget, altså, jeg kan kurere. Nej. du er en magisk mand med kort og sådan noget. Men det der, nu har vi har blandet de kort og sådan noget. Du ved, lige før kom det på tommen, og det er ikke alt. Nu skal jeg tage over. Sådan skal jeg prøve igen. Ja. Det er ikke altid teknikken er nok. Faktisk, hvis du prøver, har du prøvet at tænke på tallet mellem 10 og 20? Okay. Du rører jeg ikke mere. Nej. Jamen, jeg har et tal. Det er godt. Hvad er det? Hvad er det for tal? Jamen, skal jeg sige det højt? Ej, det er lige meget. Tag korten. Prøv at tælle det antal ned på bordet. Med forsiden opad. Med forsiden opad? Ja, og så stopper du bare lige før du kommer til dit tal. Så er det næste kort. Er ruder 7. Ja. Hvad er det, du vil med det? Det er jo sådan en indikation på, at hvis du prøver at tage, så skal man tælle 7. Nå, så skal man tælle 7? 2, 3, 4, okay, og du er hurtigere til med korten end mig, tror jeg. Og det er bare 6. Og det er spændende, fordi man skal stave til bare 6. Så S-P-A-R. Hvad er der kassen? Kan du ikke lave noget? Skal der 5? Det betyder, at man skal se, om man kan genkende nogle af de. Ja, det er ikke den der. Umiddelbart. Jeg tror, der er noget, der går galt for dig, ikke det? Nej. Se, hvor meget jeg smiler. Det er meningen, det hele. Kan vi lave noget med den her kaste? Kan du gøre det? Nej, men jeg siger bare, at den er bare stået lige. Okay, jeg skal lige sige. Det er sjovt, jeg tror, der er noget, der går galt for tryllekunstneren her på TV. Kassen. Okay, ja, så hold. Ja, man kan altid gå tilbage til kassen. Kassen, det holder altid. Ja. det er kassetænkning, eller? Ja, præcis. Og den, du kan sige, den er faktisk stået her lige siden vi startede. Ja. Jeg har ikke kunne komme ned i den. Nej. Altså, det er ikke, fordi jeg ikke tror, du er en ærlig mand, men... Nej, det er jeg også. Men vi mangler egentlig bare... Hvad så? Jamen, prøv at mangler du en nøgle? Ja, jeg synes, jeg har nogle. Jo, du har mange ting i dine lommer, der, det kan jeg se på dig. Jeg synes, jeg kan høre noget, der minder om en nøgle her. Hold da. Nu skal du prøve at se her. Der er en lille gave til dig. Er det en gave til mig? Men du siger, det er jo sådan en, der godt kunne stå op på Royale. Det er faktisk også, der er lidt... Men det er det august, der er med. Nu skal du prøve at se her. Se, der er sådan en flaske, og der er sådan en metaliske. Hvad kunne du tænke dig? Jamen altså, jeg tror... Okay, nu er flasken lidt tom, kan jeg så sige. Ja. Det er bare lige for skuffe. Altså, jeg er da sikker på, at der er et smykke, der er i den kasse, der er til 2.000. Så dem vil du gerne have? Ja. Ja, det synes jeg jo, og så flasken skal væk. Så det her, det er den her, du godt kunne tænke dig. Du var bare træt af, hvis jeg valgte flasken, var du ikke det? Ja, det vil du gerne. Nej, jeg tager den der. Okay, flasken. Nej, prøv at se, men jeg har en gave til dig. Okay. Som har været herinde i kassen. Nu vil du ikke have flasken, så jeg har haft den her sted for. Og det er sådan, jeg kørte hjemmefra. Nu skal jeg prøve at se, jeg kan lige lukke den op her. Okay? Ja. Der ligger et kort, jeg har foldet her. Prøv mig lige at tage den. Skal jeg så lige folde ud og så se, hvad det er? Jamen altså. Så reddede du ham alligevel. Okay. Så var der alligevel ikke noget, der gik galt for den. Jamen altså, om er min autograf for det hele. Jamen altså, jeg kan godt se, hvorfor I er et godt team jo. Ja. Ja, fordi I arbejder godt sammen. Det gør vi. Men er det sådan nogle typiske tricks, I bruger, når I arbejder sammen? Udover at I går rundt til borgerne, som sagt, til store firmafester og tryller hver for sig. Men når I ligesom skal lave noget sammen, er det så noget typisk noget, I gør der? Eller har I nogle andre ting? Det vil godt kan lide være at lave noget sammen, det er, at man kan eksperimentere med en masse ting. Mm. Og nogle gange tager vi nogle chancer, og nogle gange så ved vi egentlig ikke, hvor det skal hende. Men vi tager chancen. Altså, det er sjovt. Det er rigtig sjovt. Det er faktisk sådan, og det er egentlig derfor, vi egentlig startede med at lave det her show sammen. Det var, vi har egentlig været i Skagen nogle år i træk, hvor vi tryllede på en restaurant deroppe. Mm. Og vi havde en hel uge, hvor vi fik, Kost og Lucie, så fik vi også lige en lille pose penge med hjem. Så det var sådan set fint nok. Ja. Men den brugte vi egentlig denne uge til at bare at eksperimentere og lave alt muligt forskelligt på den der restaurant. Og
havde tjenerne med ind i det, og det var kanon sjovt. Mm. Så det var sådan ligesom, da vi fandt ud af det der med at samarbejde og lave noget sammen, det er sjovt. Det vil sige, at tjenerne, de var sådan set jeres prøveklude, eller hvad? Nej, de var nærmest vores hemmelige hjælper. De var hemmelige hjælper, ja, okay. Så kunne de et eller andet kort forsvinde, og så kunne de måske komme gående ned med en bakke, og så var der en lavkage med stjernekaster, og så sidder kortet med navn på ned i, eller inde i kagen, og sådan noget. Okay. Ja, så sådan skøre ting på den måde. Så. Ja, det var sjovt. Men der lærer de hinanden lidt bedre at kende og arbejder endnu mere sammen. Ja, for man kan også sige med tryl, ikke? Der er det også forskellige måder at se det på. Altså det der med at turde underholde, der er man jo også selvfølgelig er vi forskellige, men jeg tror vi ser nogenlunde på samme måde på den måde man skal præsentere det på, underholde med det. Altså. Ja. Ja. Jamen det er jo også vigtigt. Det er jo vigtigt at nå ud over scenekanten jo. Mm. Og jo, man kan sin kram og man ved hvad hinanden tænker og så videre. Jo. Ja. Jamen ved du, skal vi ikke have noget mere trulleri? Altså jeg står jeg står bare og venter på, at han skal... Jo, det sidste gik jo rigtig godt. Jo, har du mere samspil? Jeg har faktisk sådan et repair kit, man bruger, hvis man kommer til at mangle nogle kort i spillet, for eksempel. Jeg kan prøve at vise, hvordan... jeg har sådan en lille demonstration, jeg kan vise, hvordan det fungerer, det her. Jeg har taget lidt nogle kort med, som er nogle tier fra et rødt spil her. Og så er nogle lidt specielle kort her, som der ikke er trykt noget på endnu. Okay. Og dem kan man lige tilbage til. Det er sådan en del af demonstrationen. Man kan faktisk trykke sin egen kort. Hvis man for eksempel mangler en ruder her, så kan man tage den her. Ja. Og lige lave tryk lidt til, og så smider den faktisk af. Jamen hold da op, har du taget kopimaskinen med? Fuldstændig. Ja. Og hvis man har brug for sådan et snydekort, ligesom Christian til dem gør, så kan man trykke en tier på bagsiden også. Og så har man sådan en, der aldrig vender med bagsiden opad. Ja, det kan jeg godt se. Det var da rigtig smart. Ja, det er let. Prøv at se. Man trykker bare. Ja. Man trykker bare sådan der. Se, så er den faktisk... Jamen, ikke? Det er jo fantastisk. Og igen, det systemet er så smart, hvis man trykker noget, man har fortrudt, så kan man bare bruge det som et øskeleder også. Den har begge funktioner. Hold da op. Så. Ej, det vil sige, at du behøver aldrig købe øskeleder? Nej. Printer og øskeleder. Det er jo smart. Og igen, nu har jeg set, Christian har et andet trick også, hvor han bruger sådan en anden type snydekort, hvor man både skal bruge hjerteren og kluderen, og så kan man faktisk lave begge dele. Hold da. Så du kan lave sådan et dobbeltkort, med både kluder og hjerter? Og det virker ikke kun på, man kan tage æsken her, og se om man gør sådan her. Så ser det fuldstændig ud som om, at... Du kan faktisk få to æsker med hjem, mere eller mindre. Ja, og ikke engang, altså det er også andre materialer, for eksempel kan man, skjorten der for eksempel. Nej. Kan man gøre sådan der, prøv at se. Og så har man lavet sådan en perfekt camouflage også, hvis man har brug for det. Så. Det er sejt, det er smart. Det er smart. Altså nu er jeg da imponeret alligevel. Men jeg har aldrig haft brug for det, fordi det går altid godt. Ja. Man behøver ikke en kopimaskine. Overhovedet ikke. Det er passé. Ah, det er sejt. Ja, kan du også noget vildt noget? Ikke lige den der, men kan du med pengesedler? Ja, med pengesedler, ja. Men jeg vil sige, det er også lidt mere værdifuldt, kan man så sige. Ja, det er jo det. Ja, det er ikke fremtid, det der. Du får aldrig mange penge, eller hvad? Trykker bare nogen. Du tryller bare nogen frem. Ja. Men også med, nu vi snakker det der med at eksperimentere, altså det og egentlig bare prøve at tage nogle chancer, det gjorde vi egentlig også i det første show, vi lavede, hvor... Det var kanon sjovt, hvor vi havde snakket, og vi skulle trykke en eller anden kendt person frem. Det var i Brande. En kendt person? I Brande. Sådan i levende liv, eller hvad? Ja, altså det behøves ikke at være en, der er landskendt, men lokalkendt. Ja, så vi havde fat i borgmesteren og spørge ham, og så egentlig... Skulle han så ned i kassen? Så skulle han ned i en kasse, og skulle han trykkes frem. Men så skete det faktisk det, han sprang fra. Det var han ved golvfødder. Ja, jeg tror ikke, han vidste nok. Nej, så måtte du klippe sig over. Ja, men så vi havde sådan nogle papkasser, vi skulle vise tomme, og så skulle vedkommende så springe op i de her papkasser. Lidt ligesom med kassen, men med papkasser i stedet for. Og så min onkel, han bor i Brande, så jeg havde spurgt ham, hvem kender du ellers? Jamen, der er lægen, den lokale læge, han er 80, så ham kender alle. Så prøver jeg at ringe til ham. Så jeg ringte til ham og spurgte, hvad kunne du være med på det her? Hvad skal jeg? Jamen, du skal trylles frem med den her kasse og sådan noget. Kunne du være med på det? Jo. Så fortæller mig, hvad jeg skal gøre. Jamen, det skal jeg nok. Og vi aftalte, at han skulle komme en halv time før showet. Men så ringede jeg alligevel en uge før, sådan for lige at tjekke op på,
nu ham borgmesteren havde fået koldfødder, som ham den ene stadigvæk var med. Men var det så sådan, at publikum de skulle have en eller anden skavank, som han kunne klare, ja, nej, nej, at komme op på kassen? Ja, det har jo lokal leder været der i 40 år, så okay. alle de vidste, hvem han var. Okay. Det var skamlet solgt de der flasker i virkeligheden. Og pillæs. Ja. Og så, men så, så ringede jeg til ham lige for at lige høre og tjekke op. Og sådan. Han var klar på det der. Han var klar. Men det var ikke sådan, han var begejstret for det. Det kan jeg ikke ligefrem sige, han var. Så skulle vi mødes med ham i en time før, og så lige gennemgå det. Ja. Og så kom han simpelthen der og... Nå, hvad er det så, I skal? Og sådan, og jeg tænkte bare, nej. Og det var sådan lige et par timer før publikum det skulle lukkes ind. Og sådan noget, så vi var lige ved at øve det sidste der. Og så skulle han ned og ligge på alle fire og kravle ind bag ved den kasse der, så det var en del af hende. Han skulle gemme sig bag den der kasse og sådan noget, og han, og det, nej, kan da ikke forlange at få en gammel mand ned på knæ og sådan noget. Jeg tænkte bare, nej, 80, så det var selvfølgelig også, men jeg tænkte bare, nej, det her holder bare. Han ville gerne. Ja, det ville gerne, og så. Og det var også noget med, han skulle gemme sig bag en kasse, så skulle vise en anden tom og sådan noget, så skulle han kravle over bag ved den næste, og det var også sådan, at han havde lidt bøvl med at trække benene med, så han brugte hænder der til, ej, tiden går. Og så har jeg sagt til ham, at han har spurgt, hvad tøj skal jeg tage på? Så sagde jeg, du tager bare din kittel på, og hvad hedder det, stetoskop og det hele. Hvad havde han så på? Nå, men så øvede vi det der. Bakspejl. Ja, jeg vil sige, vi øvede det faktisk, vi fortalte ham bare sådan lige, hvad han skulle gøre. Ja. Og det var det sidste nummer i showet. Ja. Og vi så, jamen, så vidste vi de her kasser tomme der, som det sidste showet. Og da vi, fordi ja, så skete det faktisk, at du skulle vise de der papkasser tomme, og så kom du til at sådan, og skære dig på papkassen. Og så skulle jeg sige, er der en læge til stede? Og med det samme, jeg råbte det, så sprang han som en trold op af den der æs der, mand. Og han væltede, jeg var ved at vælte mig, og du lå nede på gulvet, for jeg tror, han væltede dig nede på gulvet, og han en hjertestarter, og sådan, han gik fuldstændig, og til sidst, vi kunne bare ikke gøre andet end grine, fordi det havde vi bare slet ikke set komme. Så den her mand, han var bare... Han havde samlet de 80 år på den der energibombe, og helt sikkert. Sig, da han kom op af kassen. Det betyder af på 3 minutter. Fuld skrue. Det var en læge, der var sprængfyldt med energi. Ja, fuldstændig. Hold da op. Fuldstændig. Det var sjovt. Det var sjovt. Ja. Så den havde vi ikke lige set komme. Det var en af de der højdepunkter, der gør, at det er super godt at være tryllekunstner. Ja, det må man sige. Det er sådan noget, man kan leve længe på. Men ved I hvad? Jeg har jo en sørgelig meddelelse til jer. Nej. Det er, at der er faktisk næsten gået 30 minutter. Jamen. Jamen ved I hvad? Så er I jo ikke længere på skærmen. Hvad vil I så gøre? Hvad gør I næste uge? Vi tager ud alligevel. Ja, I tager ud og underholder en masse mennesker, ikke også? Og giver dem noget trolleri og noget magi, og så folk de står og tænker, ligesom mig, hvordan gjorde de det? Ikke? Forhåbentlig. Vil I love mig det? Vi lover det. Ja, vi lover det. Jamen, tusind tak, fordi I kom i hvert fald. Ja, tak, fordi I måtte være. Det var så let. Og til alle jer super seere. Ja, nu er de 30 enestående, fantastiske og ikke mindst unikke minutter jo gået specielt til jer. Der var trolleri, der var rigtig gang i studiet, så jeg håber, I har nydt det ude. Hold jer munter, jeg er naturligvis tilbage med Jegens Corner i næste uge igen, så vi ses. Hej så længe. Ja, kære seere, jeg håber, I har nydt den sidste halve times tid, men vi ses jo igen i næste uge. Hej så længe.